Grønland er uigenkaldeligt på vej mod selvstændighed, bebudede den nuværende koalition, som har et massivt flertal i Inatsisartut. Men hvad er politikernes plan for at opnå selvstændighed, og hvor skal pengene komme fra? Og så kan jeg byde velkommen til politikerne og til publikum her på Geo i Nuuk. Og også velkommen til lytterne og seerne hjemme i stuerne. I aften skal det handle om Grønlands selvstændighed, men inden vi kaster os over spørgsmålet over, hvordan selvstændighed kan opnås, så skal vi lige høre, hvordan partiernes holdning er til det her spørgsmål. Og vi tager lige en runde ganske kort, og jeg lægger ud her ved Atassut. Hans Erik Jonathansen, hvor står Atassut i det her spørgsmål? Ja, Atassut står for, at vi får selvstændighed som land efter folkeafstemningen som støtte, og vi vil gerne have arbejdet ved sammen med befolkningen for at opnå selvstændighed, men vi skal også tage det stille og roligt, og vi vil gerne have arbejdet hen imod selvstændighed mindst i 25 år fra nu af. Tak for det. Randi Vestergaard Evaldsen, hvor står demokraterne i det her spørgsmål? Fra demokraternes side, der ønsker vi at blive et selvstændigt land på sigt, men det skal ikke være på bekostning af samfundet. Vi har nogle enorme uddannelsesområder, som skal løftes. Vi har nogle sociale problemer, der skal løftes, og ligeledes så har vi også nogle investeringer, der skal foretages. Og ikke mindst så har vi 32 sagsområder, som skal hjemtages fra Danmark, før vi kan blive selvstændigt. Og til sidst så har vi økonomien, som skal løftes. Så hopper vi videre til Martin Alrak, Bille Broberg. Hvor står I henne? Vi står meget klart, at vi har længe betragtet selvstændighed som enten eller. Enten vil man have selvstændighed, eller også vil man have udvikling. Vi betragter det som, at det er en sideløbende proces. Vi vil gerne have, at vi forbedrer vores samfund løbende, mens vi arbejder på det, som folket 3/4 har stemt om tidligere, at de gerne vil have selvstændighed. Vi vil så gerne lige have det konkretiseret med en vejledende folkeafstemning, ligesom vi gjorde op i Rajsø Kommune, da den skulle deles op, for at se, er det vi ønsker? Og hvis det er sådan, så har vi også en køreplan på, vi gerne vil gøre det i vores Inatsisartut-periode. Vitus Rojakitok Nonata Ritanai. Hvor står jeres parti henne i det her spørgsmål? Vi står med en meget fast og klar politik på, at Grønland skal blive selvstændig. Det betyder, at Grønland skal have kompetence til at varetage sine egne interesser og varetage befolkningens interesser. Det betyder, at vi skal have beslutningskompetence i alle forhold, der vedrører Grønland. Det er det første. Parallelt med ønsket om selvstændighed, det skal jo ske praktisk. Det betyder, at vi skal overtage de sagsområder, som er relevante for os at overtage. Meget nærliggende, det er først og fremmest inden for søterritoriet, luftterritoriet, levnedsmiddelkontrollen og arbejdsmiljøområdet, og så udlændingeområdet som det mest oplagte områder, før vi går til den næste skridt, der betyder, at vi skal have ansvar for retsvæsenet, politi, kystbevogtning osv. Så det er i flere etaper, men hvor vi parallelt skal arbejde på, at Grønland skal have selvbestemmelse så hurtigt som overhovedet muligt, men at der skal økonomisk råderum til at bane vej for vores selvstændighed. Tak. Så hopper jeg over til dig, Michael Rosing, Samarbejdspartiet. Selvstændighed i etaper, men hurtigst muligt. Hvad er Samarbejdspartiets holdning til det her? Samarbejdspartiet står åbenbart lidt alene her. Vi er de eneste parti, så vidt jeg har forstået på det, som taler for rigsfællesskabet. Vi ønsker at bevare rigsfællesskabet, men vi ønsker også at videreudvikle det. Vi ønsker i virkeligheden at redefinere hele ideen om, hvad rigsfællesskab er, frem mod noget, som vi har valgt at kalde rigsfællesskab version 2.0. Fordi vi mener, at vi opnår den største frihed, både personligt og som land, som en del af rigsfællesskabet. Så hopper vi videre til Inuit Ataqatigiit, Saulsvig. Hvor står I af på selvstændighedsspørgsmålet? Jeg tror på, at Grønland bliver selvstændigt. Det tror Inuit Ataqatigiit på. Det har vi gjort fra start. Det gør vi i går, det gør vi i dag, og det gør vi i morgen. Jeg tror endnu mere på, at vi bliver selvstændige, hvis vi lader være med at stikke folk blå i øjnene, og hvis vi er realistiske og ærlige omkring vores udfordringer. Det er den vej, vi skal gå, så bliver vi der også en dag. Og så hopper vi videre til
Sidste parti i rækken. Kim Kielsen, Siumut, Selvstændighed. Hvor står I henne? Rønok. Vi står, hvor vi altid har stået i Siumut. I 1977 blev Siumut grundlagt på vej mod selvstændighed. Vi tog hjemmestyret, selvstyret, og nu er vejen mod selvstyret. Selvstændighed. Så det er den vej, vi går. Vi har gået ind og kigget på både vores økonomi og det hele går fremad. Uddannelserne går fremad, men det er lige så stille. Men der er stadigvæk en stor del af befolkningen, der ikke er under uddannelse. Dem skal vi have gang i. Vi har brug for alle hænder til at løfte selvstændighedens flamme. Den er herinde i os alle sammen, og den brænder. Den brænder ikke ud. Den brænder for fulde gardiner. Det er den vej, vi går fra Siumut. Rønner. Ja, der er bred enighed blandt partierne. På nær et hører vi, at selvstændighed er et varmt emne her i valgkampen. Nu skal det handle om, hvordan at så politikerne så vil takle de ret iøjnefaldende økonomiske udfordringer, der umiddelbart står i vejen for en selvstændighed. Statsminister Lars Løkke Rasmussen har udtalt, at Danmark ikke vil stå i vejen for et grønlandsk ønske om selvstændighed og udtræden af rigsfællesskabet. Men det vil betyde, at Danmark vil afvikle bloktilskuddet, og dansk opgaveløsning i Grønland stopper inden for en årrække. Lad os lige prøve at se de overordnede tal for det nuværende danske bidrag i Grønland. Under en debat i Folketinget om Grønlands selvstændighed tidligere på året, udlagde statsminister Lars Løkke Rasmussen Danmarks bidrag til den grønlandske økonomi således. Statens bloktilskud udgør ca. 3,8 milliarder kroner, hvilket er omkring halvdelen af landskassens samlede indtægter. Derudover løser den danske stat opgaver i Grønland, som selvstyret har mulighed for at hjemtage. Det handler blandt andet om finansielle forhold, politi, retsvæsen og kriminalforsorg. Disse områder koster yderligere ca. 0,5 milliard kroner. Dertil kommer de opgaver, der løses af rigsmyndighederne, som Grønland kun kan overtage ved selvstændighed. Det omfatter blandt andet udenrigs-, forsvars- og sikkerhedspolitikken. På forsvarsområdet anvender Danmark over 0,5 milliard kroner årligt i Grønland, fortalte statsministeren. Midlerne går især til suverænitetshævdelse, men også til eftersøgnings- og redningsberedskabet. Dermed kommer det samlede bidrag op på ca. 4,8 milliarder kroner. Godt. Pelle Broberg, jeg vil starte over i din afdeling. Batin al-Rak har jo været ret klare i jeres budskaber. I har meldt 2021 ud som et muligt årstal for selvstændighed. Hvordan er planen så for at nå derfrem? Vi prøver lige at få noget lyd på Pelle. Hallo? Ja, så skete der lidt mere. Beklager. Vi har allerede lavet en indikativ vejledning, fordi at det første, der skete, da valgkampen blev skudt i gang, og nogen begyndte at snakke om selvstændighed, at det var urealistisk, og der ikke var en plan, så blev vi jo nødt til at fortælle lidt, at der er rent faktisk en plan. Fordi vi har tænkt os at følge den lidt mere vejledende, hvor vi siger, vi vil gerne tage våbne fra de store partier, som altid snakker om selvstændighed. Du kan høre, de snakker om en dag. Det er politisk sprog for, det ved jeg faktisk ikke, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke tænke på det i min karriere. Så vi har sagt, at vi vil gerne have en vejledende folkeafstemning først. Fordi den kan gå to veje. Det må vi erkende. Det kan blive et ja, det kan blive et nej. Men ligesom ved afstemningen op i Rajsøj Kommune, så forpligter et ja. Og det er derfor, vi har sagt, at vi skal tage det der politikervåben væk fra den, og vi skal til at gøre noget ved det, vi altid snakker om, nemlig selvstændighed. Herefter følger der selvfølgelig i henhold til lovgivningen en masse procedurer, som vi kun kan gisne om. Lars Løkke, han har gisnet om det og har sagt, der sker sådan og sådan. Jeg kan godt begynde at læse op af tekstanmærkningerne fra lovgivningen. Det kommer til at tage lang tid, og det er jeg sikker på, at journalisterne også har sat sig godt og grundigt ind i. Så det vil jeg afholde mig fra. Men Pelle Broberg, hvis vi vender tilbage til spørgsmålet. 2021, en regning på knap 5 milliarder kroner umiddelbart. Kan du anvise, hvordan at man løser det problem? Jamen, vi kan da begynde et godt sted. KNR har lagt vand ud til os. Det er ekstra Denise, mens vi har Emivik her i landet. Det er da lidt indlysende. Vi kan begynde at spare mange steder, er det ikke det? Men med al respekt, landskassens budget på 7 milliarder kroner, en regning på 5 milliarder kroner,
Kan I spare 5 milliarder ved at købe noget andet vand? Nej, og nu overdriver du selvfølgelig også, og det kan jeg godt forstå, fordi det er aldrig behageligt at få smidt spørgsmål tilbage i ens hoved. Der er selvfølgelig en hel del besparelsesmuligheder, men før vi begynder at snakke om besparelsesmuligheder, så lad os kigge på, hvad der står i selvstyreloven. Og det er derfor, jeg sagde, at jeg går ud fra, at jeg har læst den. Fordi der står ikke, at økonomisk støtte bliver frataget. Det står der ikke. Så du mener, at statsministeren tager fejl? Ja. Tværtimod står der, og jeg kan godt læse op, at der vil kunne indgå bestemmelser, for eksempel om økonomisk støtte og om de danske myndigheders eventuelle administrativ bistand til de grønlandske myndigheder i en selvstændighed. Men det står i lovgivningen i tekstanmærkningerne. Okay, men nu er det jo statsministeren, jeg refererede til, og det var egentlig bare den, jeg sendte over til dig. Så statsministeren har ikke læst det. Vi kan sagtens køre frem og tilbage i det. Jeg kan også referere en masse folk. Men problemet er bare, vi kan ikke føre forhandling gennem pressen. Det er det, han prøver på der. Det er det, man kalder skræmmekampagner. Det er det samme eksempel, vi ser, når vi snakker om selvstændighed, og siger de, nu vil vi sparke udlændinge ud af landet. Nu vil vi udelukke danskere. Det er ikke det, der bliver sagt. Jeg spørger lige en sidste gang, Pelle Broberg. Ja. 5 milliarder kroner. Har du et bud på, hvordan det skal finansieres? Har du dokumentation fra, at de bliver frataget? Jeg refererer bare til statsministeren. Ja, okay, vi stopper. Jeg kan godt svare på den. Godt. Det var Pelle Broberg, Martin Alarak. Saul Svig, du markerede for lidt siden. Lad os lige høre, hvad du siger. Jamen, jeg vil først lige sige, at jeg synes, det er lidt underligt, at et parti binder sig så meget op på, hvornår en missionær fra kolonitiden kom til Grønland. Hvornår skal vi frigøre os fra det? Det vil jeg gerne spørge om. Den anden ting, det er, selvfølgelig skal vi arbejde hårdt her i landet for at opnå den drøm, som vi rigtig mange af os har, som er selvstændighed. Selvfølgelig skal vi arbejde hårdt, og derfor så peger vi fra Inuit Ataqatigiit på, at vi skal skabe vækst i landet for at kunne betale for den velfærd, vi har. For hvis vi følger Martin Alaraks plan, så har vi ikke pengene til pensioner, så har vi ikke pengene til indsatserne for at bekæmpe alle de overgreb, der foregår hver eneste dag her i landet mod mange børn. Jeg synes, det er et socialt eksperiment, man kaster Grønland ud i, og man stikker folk blå i øjnene. Lad os nu være realistiske og ærlige om de udfordringer, vi har. Det der lys, som Kim han taler om, det brænder jo inde i rigtig mange af os. Det bliver ikke slukket af, at folk begynder at lege med flaget, vores flag, Danmarks flag på Facebook, og begynder at få det til at se ud som om, at nogen støtter Danmark mere end andre. Det gør det ikke. Og ved I hvad? Jeg kommer til at stå fast på det her. Det handler om ærlighed, det handler om at skabe vækst, og det handler om at have plads til alle. Pelle Broberg, Martin Alarak, en kort replik, I stikker folk blå i øjnene. Ja, og det er så der, hvor jeg siger, det er det, der ærger den lidt om, at nu kan de ikke bruge selvstændighed som en del af deres valgtema. Nu er det blevet udvikling, og hvad er der sket alle de andre år, hvor jeg har været naalakkersuisut? Ginikoefficienten er kun gået op fra 2009 til 2013. Jeg ved godt, det ikke kun var dig, der gjorde det. Men vi kan jo bare se, at selvom vi har haft næsten 40 år med hjemmestyre og selvstyre, så er det udvikling og vækst, og udvikling og vækst. Men der er ikke nogen, der tager ansvar for den sideløbende proces med at tage ansvar. Så det konkrete forslag fra Martin Alarak omkring besparelser i det offentlige, hvis man skal... Men I satser altså på, at Danmark stadigvæk vil betale? Nej, det er ikke noget, vi satser på, men jeg bad dig om at dokumentere, at vi ikke har nogen indkomst på den måde. Fordi selvstændighed betyder ikke, at vi lukker os for omverdenen. Så vi roder flere ting sammen nemlig. Vi har også en EU-aftale udenom det danske bloktilskud. Vi har rigtig mange indtægtsmuligheder. Okay. Vi begrænser os lige nu til at sige, hvis vi snakker om selvstændighed, så lukker vi os ind i vores egen lille skal. Det er slet ikke det, samtalen går på. Så selvstændighed for Martin Alarak. Jeg skal bare lige have det på plads. Så selvstændighed for Martin Alarak, det handler ikke om at kunne betale sine egne regninger. Selvstændighed drejer sig i allerhøjeste grad om at betale egne regninger. Det, som der bliver snakket om at stikke blå i øjnene, der vil jeg straks kommentere med at sige, forestil dig, hvilken turistdestination det vil være. Et nyt land med selvstændighed. Altså, det trækker der i hvert fald også lige så meget, som hvis vi bare laver nye lufthavne. Godt. Vi hopper videre til Randi Vestergaard Evalsen, Demokraterne. Du har markeret her. Jamen, jeg synes, man skal være ærlig og realistiske i den her sag. Hvis vi skal være selvstændige, så betyder det, at vi skal klare os selv økonomisk. Ligeledes skal vi hjemtage 32 sagsområder, som der ikke er lagt en plan for. Her for et stykke tid siden, der spurgte jeg naalakkersuisut om en plan herfor. Nej, der er ikke en plan.
Hvis vi skal blive selvstændige, så bliver vi nødt til at lave en plan for, hvordan vi hjemtager vores sagsområder. Ligeledes så bliver vi nødt til at have en økonomisk ansvarlig politik i det her land. Hvordan skaber vi udvikling? Hvordan skaber vi erhvervsudvikling generelt? Vi skal skabe vækst i det her land, og vi skal finde nogle indtægtskilder, der gør, at vi kan blive selvforsynende økonomisk. Al den her snak om årstal og det der, det skal vi væk fra. Det er befolkningens liv og hverdag, der er på spil her. Det nytter ikke noget, og så bilde dem en masse ting ind. Godt. Sagsområderne vil vi lige vende tilbage til. Nu hopper jeg lige over til dig, Kim Kielsen, Siumut. Som vi hører Pelle Broberg sige her, Martin Anak vil gerne tage selvstændighedsdagsordenen væk fra de store partier, fordi I taler kun om det, I gør ikke noget ved det. Hvad er jeres plan for at skaffe de penge, som statsministeren han umiddelbart taler om her? For det første vil jeg sige, de kan ikke tage planen fra os. Martin Anak er et nystiftet parti inden for de sidste par år. Siumut har haft det mål siden 77 og 40 dage efter. Så det kan du ikke tage fra nogen. Og igen, det med selvstændighed, det gælder os alle sammen, som det er blevet nævnt her flere gange, også i den grønlandske. Det har ingen partifarve. Selvstændigheden, det er for os alle sammen. Alle, der bor her i Grønland, det er vores mål, at det bliver selvstændighed. Så uanset sprog og det hele, så er det den vej, vi kører. Vi skal bare gå ind og finde, hvordan skal vi få ført det ud i virkeligheden. 32 hjemtagende områder. De tidligere, der blev nævnt her, der er ikke plan for nogen, der har gjort tidligere og det hele. Selvfølgelig er der inden for hjemmestyret blevet gjort en plan, hvor man hjemtog områder. Da man havde hjemtaget de områder, så fik du selvstyre. Så kommer der 32 nye punkter, hvor man hjemtog det første område. Det var råstofområdet. Den vej skal vi da gå. Så jeg synes, at det er lidt hen i vejret, at man siger, at der ikke er nogen planer over det hele. Selvfølgelig er der også blevet spurgt om det fra Inatsisartuts side, hvordan og hvorledes vi kan komme videre. Der har man så nævnt økonomisk, som der blev nævnt, der er de og de udgifter ved at hjemtage de forskellige områder. Fakta blev lagt på bordet. Så er det op til Inatsisartut at sige, vi vil gerne have, at vi tager i den og den rækkefølge. Men det er nemt at sige, at vi skal gå ind for fiskeriet, og det er der, vi skal hente pengene. Og vi skal gå ind ved råstof og hente pengene. Og vi skal gå ind ved turisme og hente pengene. Men vi skal have nogle folk, der skal løfte de områder. Fiskeriet er det eneste, der løfter vores område. 92% af vores økonomi hænger der. Så det skal selvfølgelig have en, hvad kalder man det, en bærende søjle, flere bærende søjler mere økonomisk for at gøre det. Pille har lige nævnt det med vand. Det er en af dem også. Andre råstoffer også. Ind i undergrunden. Vi kan ikke bare sige nej til 700 arbejdspladser, fordi der er uran i det, eller hvordan og hvorledes det indeholder. Det er måden, det tages op på. Man siger, at vi skal tage sundhedsmæssige, sikkerhedsmæssige, samfundsmæssige og miljømæssige aspekter op, når vi skal tage det råstof op. Der kan vi hente pengene fra igen, men det bedste råstof, vores egen befolkning, vi skal også ruste dem noget bedre. Vi har nogle udfordringer, der blev nævnt her i går, og det hele. Vi skal løfte dem, i deres indtægter og deres sociale status. Vi skal have dem op. Vi skal hæve deres uddannelse og det hele. Det er den vej, vi skal gå. Tak. Vitus Rujagitok, Nunat Ridanai. Vi hører Kim Kielsen Siumut tale om, at vi skal have løftet uddannelsesniveauet og måske løst nogle problemer på det sociale område. Hvor står I hen i det her spørgsmål? Jeg vil først og fremmest kommentere på statsministerens trussel om at fratage Grønland bloktilskud. Det klæder ikke den danske regering at true Grønland i vores bestræbelser på at opnå selvstændighed. Det er en lovbefæstet rettighed, som Grønland har, om hvornår vi skal træffe beslutningen om selvstændighed. Det kan hverken Lars Løkke Rasmussen eller den danske regering blande sig i, hvornår det skal ske, og hvordan det skal ske, fordi det er en lovbefæstet rettighed. Så den skal de respektere. Det siger han også. Men altså, det siger han også. Han respekterer jer. Du må jo give os lov til at kommentere, når du fremhæver sådan en så stor trussel mod det grønlandske folk, at vi også svarer igen. Det er jo det, den afgående regering har manglet at reagere over for sådan nogle trusler og svare på kritikken fra den danske regering. Fordi jeg synes, det er på sin plads at give grønlænderne den nødvendige mulighed for at praktisere det samfund, som vi ønsker at udforme i fremtiden. Den ret kan ingen fratage, hverken Danmark eller andre.
Godt. Selvfølgelig Vitus, er der nogle realiteter. Jeg stopper dig lige. Vitus, selvfølgelig er der nogle økonomiske forhold. Vitus, jeg stopper dig lige. Hvis vi lige glemmer statsministeren et lille øjeblik. Det handler om, at vi skal have et svar på, hvad er jeres muligheder for ligesom at lave en selvbærende økonomi, som der jo også tales om. Hvad er nu Ritonais bud på det? Hvordan vil I skabe gang i økonomien? Altså, vi ønsker, at Grønland først og fremmest skal have den investeringsklima, der er attraktivt for at investere i Grønland, så der kan blive skabt jobs og beskæftigelse, og dermed også den nødvendige vækst. Hvis ikke den er til stede, hvis vi siger nej til investeringer udefra, så kommer der jo ingen investeringer, fordi vi har ikke selv de nødvendige penge til at løfte samfundet op. Og mulighederne for at løfte tingene, de er jo først og fremmest inden for fiskeriet, hvor vi skal have sat fokus på værdiforædlingen og værdiskabelsen og produktionen af fisk i Grønland, så der kan blive skabt jobs og beskæftigelse i vores fabrikker. Det er den første forudsætning. Det næste er selvfølgelig, at vi via innovation og iværksætteri får sat skub i udviklingen på, hvordan vi bedst kan udnytte fiskehuder, torskelever og så videre, så vi kan få skabt jobs til kosmetik, til mange ting inden for innovation, først og fremmest i fiskeriet. Men der er råstofområdet, som vi endnu ikke har taget fat på, som kan generere store indtægter for os i fremtiden, men også turismen, som jeg jo også har stået i spidsen for i næsten 3 år, hvor vi har sat fokus på at få de nødvendige rammer, så turismen bliver en af de bærende søjler til at løfte økonomien. Så der bliver gjort praktiske initiativer til, at økonomien kan få den nødvendige løft, men det indebærer, at viljen er til stede politisk. Det nytter ikke, at vi siger, at vi ønsker selvstændighed. Det skal vises ved handling, og handlingen har vist, at der er 0 opgaver eller sagsområder, som vi har hjemtaget eller taget initiativ til, desværre. Så det er derfor, at det haster for os i Nunatta-Ridonna at få sat gang i overtagelsesprocessen, så vi kan få den nødvendige finansiering til at finansiere overtagelserne, men også få indrettet Grønlands samfund den bedst tænkelige ramme, som har den bosætningsmønster, som vi nu engang har, og som respekterer, at grønlænderne har ret til udvikling og vækst. Tak. Godt. Vi hopper lige over til Samarbejdspartiet en gang. Vi hører, at vækst i erhvervslivet, råstofbranchen, turismebranchen kan bruges til at gøre Grønland selvstændigt. Hvorfor holder I fast på rigsfællesskabet i den her forbindelse? Lad mig lige starte med at få et enkelt lille fakta på plads. De fleste partier taler som om, at hele Grønland er enige om, at vi skal være selvstændige. Den sidste måling, jeg har set, den sagde, jeg mener, det var 23%, der mener, at vi skal blive i rigsfællesskabet. Så jeg står ikke her og taler bare for mig selv. Det er cirka 1/4 af Grønlands befolkning, som mener, at vi skal blive i rigsfællesskabet. Det, jeg mangler at høre fra alle de her idéer til, hvordan vi nu skal få pengene til at køre rundt, det er, hvilke af alle de her glimrende idéer i øvrigt, kan vi kun få gennemført ved at blive selvstændige? Der er ingen af de ting, vi ikke kan gøre nu. Så hvorfor? Og hvad er det, der er vigtigt her i livet? Altså, lad mig lige få det her på plads. I aften og alle aftener er der et barn, der går sulten i seng i Grønland, og så ikke kan sove, fordi de ved ikke, om de bliver misbrugt. Tror I, det er barns største ønske af selvstændighed? Det gør jeg ikke. Vi stopper lige, Michael Rosing her. Den bringer vi lige over til Bille Broberg. Du markerede kort replik. Ganske du må kort. lige vente, han siger. Så tager jeg det kort, så andre kan komme til os. FN, da det blev oprettet, en af dens vigtigste opgaver var at sikre frigivelsen af så mange tidligere kolonier som muligt. Alene det er grunden til, at jeg synes, man skal høre befolkningen. Skal vi i gang med den proces igen? Jeg bestemmer det ikke. Det er befolkningen suverænt, som man siger ud efter lovgivningen, der bestemmer, skal vi eller skal vi ikke. Og fordi jeg respekterer, at der er nogen, der ikke vil, så er det ikke noget, jeg synes, politikerne bare skal gøre hen over hovedet på befolkningen. Derfor jeg vil have en vejledning først, for at se, om vi kan nå hen til at blive nummer 81 ud af de 80 lande, der er blevet selvstændige. Men er selvstændighed ikke mere end en folkeafstemning?
som man måske hørte en antydning af her tidligere. Undskyld. Er det ikke mere end en folkeafstemning, selvstændighed? Nej, det er det, jeg har sagt hele tiden. Vi vil gerne have en vejledende folkeafstemning først, for at se, skal vi gå i gang med det her arbejde, ja eller nej? Fordi der er nogen, der ikke vil. Det er rigtigt. Men er det så en god idé at komme med en finansieringsplan først, så folk måske har noget at tage stilling til, eller bliver det bare sådan... Jamen, skal vi ikke lige blive enige først om alle sammen, er det noget, vi vil kæmpe for i den her valgperiode, ja eller nej? Det er det, valget skal vise. Skal vi ind og have noget at sagt? Skal vi have en vejledende folkeafstemning, ja eller nej? Det er så simpelt det. Vi står ikke her og siger, hvis vi bliver valgt, hvis vi får 16 mandater i morgen, at vi så har bestemt selvstændigheden. Vi er slet ikke derhenne, fordi det er rigtigt, som alle de store og alle de andre mindre her snakker om. Undskyld, Michael, men på nær den ene, det er noget, vi gerne vil. Så hvor meget vil vi det? Det er det, vi skal have fundet ud af. Randi Vestergaard Evalsen, jeg hopper lige videre til dig, Demokraterne. I vil også gerne have selvstændighed. Hvordan vil I finansiere det? Altså først og fremmest, som vi siger, så skal vi have en økonomi, der hænger sammen. Ligeledes så har vi 32 sagsområder, som ikke er hjemtaget. Der skal lægges en plan for, hvordan de skal hjemtages. Vi har nogle erhvervsudviklinger, vi skal have gang i. Vi skal have gang i erhvervsliv, som desværre har været begrænset i en lang periode, fordi vi har haft et venstreorienteret regering i rigtig mange år. Så derfor har man ikke haft fokus på dem. Ligeledes så har vi en masse områder, som vi snakkede om i går, hvor en masse børn bliver misbrugt og går sultne i seng, som Michael rigtigt siger. Dem skal vi have løftet op, før vi kommer videre. Det her, det handler ikke om at få hastet noget igennem, og det er lidt sjovt, Pelle, han står og siger, at der skal en vejledende afstemning til, når hans formand lige har sagt, at det skal være 2021. Der er et eller andet, det parti, der ikke hænger sammen. For at få vores uddannelsesniveau op, så bliver vi nødt til at investere det rigtige steder. Vores folkeskoleelever, de har brug for en masse hjælp og vejledning i folkeskolen, før vi kan komme videre. Så det handler om at prioritere det rigtige steder, før vi begynder at snakke om selvstændighed i sidste ende. Tak for det svar. Godt. Så hopper vi over til Adesut. Hans Erik Jonas Hansen, du har markeret. Ja, markeret for længe siden. Og hvad vil du gerne sige? Ja, som sagt, så drejer det sig om at der tjener penge. De er familier, der snakker om her, ikke? Og vi er desuden side har allerede fra starten af sagt, at vi skal have hjemtaget Fødevarestyrelsen, som det kan være grobund, og vores fødevarer, fisk, rensdyr og andre ting. Det kan være med til at løfte økonomien her i landet, hvor befolkningen også vil få gang i økonomien sig selv, når det har hjemtaget vores fødevarestyrelse. Godt. Så lad os lige prøve at tage fat i det med sagsområderne. Noget af det, politikerne kan gøre for at flytte Grønland tættere på selvstændighed, det er nemlig, som vi hører mange taler om, at hjemtage flere sagsområder, som selvstyreloven den anviser. Indtil videre er der hjemtaget 2 sagsområder, nemlig råstoffer og en del af sagsområdet arbejdsmiljø, som vedrører offshoreanlæg. Begge områder blev hjemtaget tilbage i 2010. Jeg har talt med æresdoktor ved Ilisimatus og tidligere sekretariatschef i den grønlands-danske selvstyrekommission, Jakob Janussen, om, hvorfor det har været svært for politikerne at hjemtage flere områder siden 2010. Prøv at høre med, hvad han siger her. Jamen, det skyldes, at der er rigeligt med opgaver, som skal løses af myndighederne i Grønland selv, udover de sagsområder, som selvstyret kan overtage fra staten. Vi ved eksempelvis, hvad det koster at drive undervisnings- og uddannelsesområdet, og vi ved, hvad det koster at drive sundhedsvæsenet. Og så som det tredje, de sociale områder. Altså det er 3 meget væsentlige udgiftsposter, hvor der stadigvæk vil være behov for, at samfundet investerer penge. Udover økonomi, der må vi også se på, vi mangler uddannet arbejdskraft i Grønland for at kunne varetage alle de opgaver, der er forbundet med at være en selvstændig stat. Godt. Lad mig lige begynde her ved dig, Sara Olsvig. Og vi har hørt de Batin Alak, Nunat Nanai efterlyser en plan for, udover bare at tale om selvstændighed, så skal der noget handling til. I har jo haft ansvaret for finanserne. Havde det ikke været en idé nu, når I gerne vil være selvstændige, og så begynde at prioritere det her?
Vi har faktisk også stillet forslag om, at man skulle gå ind og arbejde meget mere specifikt med, hvordan det er, vi vil prioritere de forskellige sagsområder. Men jeg vil lige sige først, det arbejde, der ligger i forbindelse med selvstyreaftalen, det er jo et arbejde, der skal laves både i Danmark og i Grønland. Jeg har sagt før, at selvstyreaftalen, den ligger alt for meget nede i skuffen, både hos politikerne her i landet og politikerne i Danmark. Vi skal have selvstyreaftalen op på bordet, begynde at arbejde på de ting, der står der i. Vi har begyndt på det på justitsområdet, som Vitus jo efterlyser. Vi har gjort det, at vi simpelthen har sat os ned. Ja, det er ikke vores eget ansvar på nuværende tidspunkt, men vi har sat os ned og lavet en klar plan og prioritering af, hvordan vi vil have løst opgaverne, i hvilken rækkefølge. Og det er jo det arbejde, vi skal lave herhjemme, så vi kan klargøre sagsområderne til at blive hjemtaget. Vi skal ikke bare råbe højt. Og jeg vil gerne sige her, i den her valgkamp, den handler rigtig meget om en værdikamp. Den handler rigtig meget om, hvad det er for et land, vi vil have i fremtiden. Det samme, vi også skal tage stilling til i vores forfatning. Den handler om, skal vi være et lukket land, hvor vi bare står og råber, hvor vi bare står og stikker folk blå i øjnene, eller skal vi være et åbent land, hvor vi omfavner mangfoldigheden og siger klart og tydeligt, at det er ligegyldigt, hvad øjenfarve du har. Det er ligegyldigt, hvor du kommer fra. Vi har brug for flere mennesker i det her land. Og det vil vi stå for Inuit Ataqatigiit. Det fremmer ikke selvstændighed og lukke sig om sig selv. Og det vil jeg gerne sige meget klart en gang til. Vitus Rujakitok, du går jo til valg på, at nu skal der sættes fod i det her med de sagsområder. Helt præcist, hvad vil du gøre? Lad mig starte indledningsvis med at sige, hvorfor vi ønsker selvstændighed. Det er jo de mest grundlæggende i menneskets, ønske, retten til selvbestemmelse. Det er ønsket bag selvstændigheden, der bærer, vores sag. Så det er da ikke nogen kuriøs tankegang, at vi ønsker at bestemme over de forhold, der vedrører Grønland og det grønlandske folk, uanset om det er inden for militær, inden for forsvarsområdet eller i nogle andre forhold, der vedrører os. Det er jo ikke noget, som den danske regering eller det danske folketing skal træffe på vegne af os. Så grundlæggende er tankegangen jo, at det er os selv, som skal være udgangspunktet og centrum for, hvordan vi ønsker at styre vort land, og at træffe de beslutninger, og have den nødvendige kompetence. Det kan da ikke komme bag nogen, at ønsket er så indet for os. Men Vitus Rujakitok, jeg tror ikke, der er nogen her, der er uenige om følelserne. Dem kender vi. Nu står vi i valgkamp. Nu skal vi have forklaret, hvordan de her følelser så kan komme til udtryk. For det står jo netop i selvstyreloven, der er underskrevet af den ene og den anden regering. Grønland kan bare gå i gang med at hjemtage de her områder. Hvad vil du gøre? Altså først og fremmest har vi jo set inden for forsvarsområdet i spørgsmålet omkring Thule og den amerikanske tilstedeværelse, at Grønland ikke har den nødvendige kompetence til at kunne forhandle på noget tidspunkt, hvor det er den danske regering, der forhandler på vegne af os, men som ikke varetager de ønsker og de krav, som vi stiller. Det er det første indløsende problem, som jeg har stødt på som minister for udenrigsanliggender, hvor vi har så alt afgørende forhandlinger om den amerikanske tilstedeværelse. Så har den afgående naalakkersuisut jo truffet og indgået aftale om miljøoprydning efter den amerikanske tilstedeværelse efter næsten 78 år, hvor den sølle betaling, som den danske regering har tilbudt Grønland, det er 150 millioner for oprydning af Kangerlussuaq, og så sølle 30 millioner kroner til Maqaq og til Ikatug. Undskyld, jeg spørger, hvad i hulen giver jeg lov til, at USA kan forurene i vort land? Altså, det koster at stille facilitet i Grønland, og det er os, der skal træffe beslutning om, der overhovedet skal betaling, og hvordan oprydningen skal ske, og hvor meget den, der har lidt skade af Grønland, skal betale. Dermed skal Danmark jo forvente en rettergang på et tidspunkt for at få ansvaret placeret. Vitus Rujakitok, jeg vender lige tilbage til mit spørgsmål en sidste gang.
Selvstyreloven, I kan hjemtage sagsområderne. Hvordan vil du finansiere de her sagsområder? Og det skal være ganske kort, og det skal handle om sagsområderne. Altså, vi har jo igennem hele valgkampen jo fremhævet 5 de mest oplagte områder inden for søterritoriet, luftterritoriet, altså levnedsmiddelkontrollen, altså arbejdsmiljø på land, altså udenrigsområdet, som de mest oplagte områder, hvor vi kan hjemtage opgaverne, uden at selvstyre lider økonomisk, men hvor vi selvfølgelig skal finde eller prioritere pengene til at finansiere det. De har det tidligere Inatsisartut jo igennem de sidste 7-8 år diskuteret og truffet principbeslutninger om, at det er noget, man skal hjemtage. Så de praktiske implementering af ønsket skal effektueres, og dernæst skal de store blokke som retsvæsenet, politi, kystbevogtning jo noget, som vi må planlægge os frem til den næste valgperiode, at finde den nødvendige finansiering. Men altså, vi har nogle idéer til, hvordan vi finansierer det, og hvilken rækkefølge det skal ske. Tak skal du have. Godt. Kim Kielsen, Siumut, du markerer. Jeg synes, nu er det på sin plads her, at Nunatta Qeqertoq, de lige kigger lige den der underskrivelse igennem med hensyn til miljøet. Han nævner 150 millioner for oprydning af Kangerlussuaq og 30 millioner for Maqaq og Ikkatsaq. Det passer jo ikke. Kangerlussuaq, den er jo uden for den aftale. Maqaq og Ikkatsaq, det er 180 millioner den dag i dag. Så det er vejen frem. Vi får nogle penge ud og nogle arbejdspladser ind. Vi skal gå ud og kigge på, hvordan og hvorledes kan vi begynde at komme videre i de forskellige forløb her med vores planer om at hjemtage de forskellige områder. Vi skal have de unge i uddannelse. De skal se nogle visioner. Det skal ikke bare være drømme, som de har for Nunatta Qeqertoq. Det er et drømmeland. Det her, det er sgu fremtiden, vi taler om for den yngre befolkning. Og det er den vej, vi skal tænke på. Uddannelse skal højnes. Hjemtagende områder inden for politi, retsvæsen og det hele. Vi skal have flere jurister, vi skal have flere politifolk, vi skal have flere inden for den sociale sektor. Det er den vej, vi skal frem, i stedet for at stå og diskutere her, hvem det er, der skal smide affald, og hvordan og hvorledes det er. Affald, miljø, står direkte inde, at det er ham, der laver svineriet, det er ham, der skal betale. Det står direkte i lovgivningen, så det er så nemt. Så den vej, med hensyn til de miljøspørgsmål og det hele, det er den vej, vi skal kigge. Men hjemtage de forskellige områder i en rækkefølge, som Inatsisartut siger til naalakkersuisut. Vi har konstateret, at det koster et x antal millioner at hjemtage det område. Gå ind og gør det. Tak. Godt. Så hopper vi lige over til Randi Vestergaard Evalsen fra Demokraterne. Og nu skal det handle om sagsområderne. I vil gerne være selvstændige. Hvordan vil I gerne finansiere det? Først og fremmest så bliver vi nødt til at gøre selvstyret til en succes. Da man afstemte i 2008, så var det om selvstyreloven. Og der står i loven, at der er 32 sagsområder, der skal hjemtages. Vi vil gerne have nedsat en arbejdsgruppe, som skal vise os, hvilke områder, der kan hjemtages, og hvilke tempo det skal være i. Og der skulle gerne ellers være udkommet en redegørelse her i 2018 med de sagsområder, hvad de kommer til at koste. Og så bare komme her og så skyde nogle forskellige områder op i luften, uden man ved, hvad konsekvenserne er. Det synes jeg er urealistisk. Vi bliver nødt til at være realistiske om det her område, fordi det kommer til at betyde rigtig meget for den grønlandske befolkning. Hvis vi arbejder forkert, så er det befolkningen, der kommer til at betale bøden for det. Så skal skatterne sættes op, og så kommer der nogle afgifter. Ergo, så går det ikke. Jeg synes, man skal blive mere realistiske. Det er ikke realistisk at snakke om selvstændighed, før vi har de ting på plads. Godt. Ja, Michael Rosing, du får lige en ganske kort replik her. Samarbejdspartiet, er I med på at hjemtage flere områder, selvom I ikke er for selvstændigheden? Nej. Og hvorfor? Hvorfor? Hvorfor skulle vi det? Altså, hvis vi lige kigger på, hvad vi får ud af rigsfællesskabet, altså det er jo, hvad skal man sige, næsten penge, pas og papir, ikke? Vi får pas, vi får diplomati, vi får EU, vi får hele udenrigstjenesten, vi får alle de her områder, som den danske stat til kører. Vil vi virkelig hjemtage politiet og retsvæsenet? Hvorfor skulle vi det? Altså jeg synes, uanset hvad man mener om Danmark, så synes jeg egentlig, det er sådan lidt betryggende, at vi har et politi og retsvæsen, som styres et andet sted fra. Så kan det i hvert fald ikke korrumperes af os selv, det er vi da helt sikre på. Så nej, hvorfor skulle vi dog det? Over til Bartina Alarak. Den skal vi lige have jeres replik på. Det er meget betryggende, det her. Jeg skal lige have et hurtigt svar først, fordi hun
sådan set med hendes logik, så siger hun gerne vil være et lukket land senere, bare ikke nu. Med din logik om, at fordi vi siger selvstændighed, så vil vi være lukket. Det kan ikke være rigtigt. Vi har sagt, det drejer sig om grønlændere, danskere, hvem det end er, som vi inviterer med i det her. Der er ingen, der siger, at vi skal være lukkede. Det er dig, der bliver ved med at sige, vi vil ønske at være lukkede, fordi vi vil være selvstændighed. Det passer altså ikke. Så Olsvig ganske kort. Jamen ved du hvad, Pele? Vi har jo stået ved det ene vælgermøde efter det andet, og hørt, at kandidater fra jeres parti, kandidater fra Nunatta Qitornai, for eksempel taler om, at det at være grønlænder, der skal man kun kunne tale grønlandsk. Jo, det har vi hørt. Vi har hørt jeres formand sige, at de selvstyrede selskabers bestyrelser skal bestå af 100% hjemmehørende. Det er da fint, hvis de gør det, men hvorfor skal vi udelukke, at der kan komme folk fra andre lande, som måske kan komme med noget god viden, vi kan bruge? Vi er et land med 57.000 indbyggere. Vi skal blive flere i fremtiden, men også når vi bliver flere, så skal vi stadigvæk være åbne over for omverdenen. Vi skal ikke tro, at vi kan samarbejde med resten af verden, når vi står og snakker om, at vi ikke vil have resten af verden ind i vores land. Det er det handler om. Det er den værdikamp, det handler om. Og så står der nogen og råber her, at vi ikke tør. Så vil jeg bare sige, den drøm og selvstændighed, den brænder inde i mig. Og jeg vil stå og sige det meget klart på vegne af alle de grønlændere, som gang på gang får at vide, de er forkerte på grund af sprog, eller på grund af øjenfarve, eller på grund af hårfarve, og sige, ved I hvad, hos os er der plads. Pelle Broberg, det skal være meget kort her. Så lad mig gøre det tydeligt, så vi undgår misforståelser, fordi kommunikation er den eneste vej frem. Vi har ikke sagt, at fordi du ikke kan grønlandsk, er du ikke grønlænder. Det er blevet gentaget flere gange. Der er rigtig mange grønlændere, der ikke kan grønlandsk. Jeg kender rigtig mange af dem også, og jeg er rigtig gode venner med dem. Er der slut? Han siger Jonas Hansen ganske kort. Ja, som spørgsmål gik ud på, hvordan finder vi finansiering til det her? For det første, så har vi en ubrugt ressource hos bygder, hvor der findes også fabrikker, som står ubrudt hen. Det er sådan nogle ting, vi skal overveje og sætte og finde finansiering til. Og udover, så vil jeg også nævne, at vi mangler boliger. Hvis vi skal få flere i arbejde, så skal vi have også boliger til dem. Og som sagt, og så bliver nævnt i det grønlandske del, så er det også 10.000 grønlandere, som er flyttet ned til Danmark. Dem skal vi også hjem til. Derfor findes der en arbejdsressource, som ikke bliver brugt nu. Derfor er det meget vigtigt for os at få sat gang i boligbyggeriet i hele landet, i stedet for at der mundhugges som det her. Godt, det blev lige det sidste ord i den her runde. Godt. Nu skal det handle om et helt konkret skridt, som så er blevet taget i den her valgperiode, nemlig en nedsættelse af forfatningskommissionen. Et meget håndgribeligt eksempel på, at selvstændighedsprocessen fylder meget hos politikerne, det er igangsættelsen af forfatningsarbejdet i efteråret 2016. Lad os lige se et klip fra, da Inatsisartut de vedtog at nedsætte forfatningskommissionen. Affiningommat akunnerit tallimangajat pineqartoq eqqartoqerlugu inatisartut ataatimitarfianni nuannaartoqaqaaq тассулинертау аалартиссаппут манаккиит писиннаатитсимми пеқарнага аллориарсинаангиннама ngaatiqartupillussuuq nammini iluunissi аққутаани аллориарнер илагиммасси Demokratit kisiartaallutik siunnersuumut isumaqataangillat
Så er det sådan et forslag, der pludselig bliver hastebehandlet lige 2 minutter af lukketid. Siunarsuut tuaviussaavo tamannalu iluaringiipparput suliaq iluamik suliaqanaqassappat taava ataatimiistaliamut ingerlaqqaartussaagaluarpoq inatsisinut ataatimiitstaliap piffisaqarluni isimaliutissiissummik iluamik suliaqasussaavaa tassangaanniillu ingerlaqqilluni taama toqarnaviangilarlu aasarli kissaatinеqattaartas qaqinneqissasaq inatsartuleriasianaapertorlu taamaalisaqattaarsimugut inatsart ataatimiittaliat siunga nuimpaami ismalitississum ersarissimi oqajartitiimik nuimpaa 21ani pingitsuani ukiakkit qaqinneqissooq kingisinnerpaamta ukiak 2016 taannal massak ulloq piuq. Godt. Saulsvi, Inuit Ataqatigiit, lad mig lige begynde over hos dig. En del af jeres valggrundlag går ud på at lave den her kommission om. Hånden på hjertet, var I for hurtigt, da I behandlede det på en weekend tilbage i 2016 og fik nedsat forfatningskommissionen? Arbejdet er gået skævt i gang. Det vil jeg gerne erkende. Der har siddet nogle mennesker, som synes, de selv skulle have en høj hat på baggrund af det her arbejde, og det er ikke sådan en forfatning, som er folkets lov skal laves. Det her arbejde, det handler om, som vi står og snakker om her, om at tale om med hele befolkningen, hvad det er for nogle værdier, vi skal basere vores land på. Der har siddet nogle mennesker i den her forfatningskommission, som for eksempel har ment, at arbejdet skulle foregå udelukkende på grønlandsk og engelsk. Det forstår jeg ikke, hvorfor det lige skulle være engelsk. Jo, vi skal kommunikere med folk udefra, men det er jo ikke folk fra andre lande, vi laver en forfatning for. Det er folk her i landet. Og her i landet, der har vi altså nogle borgere, som ikke taler grønlandsk. Bare det som et eksempel viser, at forfatningskommissionen har ikke haft fokus på at inddrage befolkningen. Forfatningskommissionen har desværre heller ikke haft fokus på at sikre, at den her forfatning, den kommer til at gælde for alle i landet. Og det en forfatning skal. Den skal også tage højde for de mindretal, vi har i landet. Så ja, arbejdet er gået skævt i gang, og vi vil gerne starte forfra fra et blankt stykke papir, hvor vi får alle de her aspekter med ind, for det er rigtig vigtigt for vores fremtid. Kim Kielsen, Siumut, er I enige med IA, at grundlaget for kommissionen det skal laves om, når I sætter jer ned igen i Inatsisartut her efter valget? Nej, det er det korte svar. Så her, jeg vil først sige, vi blev pålagt i 2015 af Inatsisartut på baggrund af et forslag, at vi skulle fremlægge en kommissorium til sådan en forfatningskommissorium. Og den blev så fremlagt i løbet af sommeren, der skulle med op på samlingen. Men efter 6 afslag i formandskabet, så gik Inatsisartut selv ind og tog en afstemning og sagde, vi vil have det punkt på. Det var derfor, den blev sat ind den 19. november. Derefter den 21. november, anden og tredje gang behandlet der. Men Kim Kielsen, nu står du her i dag som Siumut-formand. Er du ikke enig i, eller med Saulsvi, at det her det er måske kommet skævt i gang, og har været et lidt rodet forløb, hvor der har været uenigheder om kommissoriet og så videre. Var det ikke en god idé at begynde forfra, eller hvad tænker I? Jeg tror, at man skal sætte sig ned stille og roligt og gå det kommissorie igennem en gang til. Fordi det står direkte ordret, hvordan og hvorledes det kan køres. Og igen, i stedet for at lave alle mulige svingærner, så har den kurs blevet sat. Man er blevet enige om, at vi har det kommissorium. Og det kommissorium, der er 2 spor. Inatsisartut kan selv vælge, hvilken spor det er. Og så blev det så nævnt i den grønlandsprog, at de var i tvivl om, hvordan og hvorledes det skal køres. Inatsisartut har givet naalakkersuisut et mandat direkte dengang til at nedsætte en kommissorium, hvordan det skal være. Og det skal man så følges på den måde. Og det er den diskussion, den kan køre frem og tilbage. Men igen, jeg synes, det er meget, meget vigtigt, at nu vi får i gang i den kommission og får den kørt videre. Og så kan man gå ind og sige, at vi skal have en grundlov, der går sådan og siger, den er her, hvordan ser den ud, de andre forskellige lande, klik den oven på hinanden, og hvad har vi nogle sær ting her i Grønland, vi skal tage hensyn til. Den kan man gå ud og spørge i Grønland. Retten til ejendomsretten på selve grunden og det hele. Grønland, der skal det være frit land. Er vi enige om det? Alle sammen kan gå tværs igennem hele deres land, fordi det er typisk
for et naturfolk, at de vandrer over det hele. Sådan nogle forskellige ting og værdier, det er dem, vi skal ud. Men selve grundstammen, den skal vi have klar, inden vi går ud og begynder at snakke med de andre venner. Vitus Rojakitok, Nunata Ritanai. Hvad vil I bruge den her, hvordan ser I den her forfatningskommission? Lad mig kommentere kort på favorisering af de 2 største partier. Vi har ikke fået lov til at svare på så væsentligt spørgsmål, om hvorvidt Nunata Ritanai er xenofober eller ej. Vi går ikke ind for fremmedhed. Vi går ind for, at man respekterer de grønlandske folk og vort sprog. Det er den eneste ønske, vi har, så vi skal ikke klandres for at være xenofober, fordi det står ingen steder i vores formålsparagraffer, som er nok lige så flotte som alle andre partier. Så jeg synes ikke, det klæder de store partier at stemple andre partier om, hvorvidt vi går ind for fremmedhed, fordi det tjener ingen formål. Og så lad mig vende tilbage til det oprindelige spørgsmål, Vitus. Forfatningskommissionen, hvordan ser I den fortsætte efter valget? Altså grunden til, at kommissionens arbejde er udskudt så meget, er jo på grund af den tvivl, som den afgående naalakkersuisut har medvirket, at der er skabt tvivl om, hvorvidt det skal være i 2 tempi eller 2 spor, som kommissionen skal arbejde efter. Og dernæst så er der skabt tvivl om de procedurer, om hvordan kommissionen skal arbejde, som har været medvirkende til, at den nødvendige borgerinddragelse ikke kan være til stede. Så vi ønsker, at kommissionens arbejde skal forlænges, så den reelle borgerinddragelse bliver sat ordentligt på skinner, så alle kan inddrages i kommissionens arbejde, og at vi får medejerskab i kommissionens arbejde med at få udarbejdet en forfatning, som tjener hele det grønlandske folk, inklusiv dansksproget og hvem der ellers måtte blive berørt, så vi alle sammen har noget at sige i den forfatning. Michael Rosing, Samarbejdspartiet, med risiko for at få et meget kort svar. Hvad vil I så bruge forfatningskommissionen til? Altså først vil jeg lige sige, at hele nedsættelsen af forfatningskommissionen, det er noget af det mest rodede politik, jeg nogensinde har været med til. Jeg sad i lovudvalget dengang var jeg demokrat, og der er næsten ikke det, der ikke var galt med det forslag. Det blev hastet igennem på en weekend, og så besluttede man, det skal naalakkersuisut bare bemyndiges til at gøre det bare det. Man fik ikke engang styr på, hvem der skulle sidde i kommissionen, hvordan man skulle skifte ind, og der kom masser af problemer på grund af det, fordi det skulle gå så stærkt. Der er faktisk vi synes ikke, at forfatningskommissionen skal køre videre. Jeg synes heller, at vi skal have en rigsfællesskabskommission. Men det gode spørgsmål, som jeg ikke mener, der er nogen, der har stillet sig selv, det er realistisk. Hvis man ønsker selvstændighed, kan det ske inden for de næste 30 år? Kan det ske inden for de næste 20 år? Vil man om 20 eller 30 år, eller et eller andet, hvis det er det, man mener, at man skal have selvstændighed, gå tilbage og sige, jamen vi bruger den der forfatning, I skrev for 20 år siden. Tror I virkelig på det? Jeg siger nej, luk den. Pelle Broberg, Martin Alarak. Vi har hørt, I vil gerne opnå selvstændighed inden for en kort årrække end det, Michael Rosing taler om her. Hvordan ser I så forfatningskommissionens arbejde? Der er ingen tvivl om, at der var i den grønlandsbrød også sagt, der er nødt til at gøres noget andet end det, der har været gjort. Der er masser af forbedringsmuligheder. Der er ikke pegefinger. Når ting bliver gjort på kort tid, fordi man er blevet pålagt af Inatsisartut, så kan jeg simpelthen ikke pege fingre på, at det skulle være foregået forkert. Det eneste, vi kan gøre, det er at lære af det. Og det, som jeg så gerne vil opfordre til, det er, når vi nu kan høre, vi har det samme fælles mål, det er at finde ud af, hvordan får vi det så gjort ordentligt. Og et af de ting, vi kan gøre, det er, at det skal være et fuldtidsarbejde, og ikke Inatsisartut, der ved siden af deres Inatsisartut-arbejde skal lave et forfatningsarbejde. Randi Vestergaard Evertsen, Demokraterne. Det skal være et fuldtidsarbejde at være med i forfatningskommissionen. Hvor står I hen? Først og fremmest så skal forfatningskommissionen nedlægges, indtil vi har styr på uddannelsesområdet, det sociale område og så vores økonomi. Inden da, så mener vi ikke, det er på sin plads, at den skal køre. Ligeledes så er der en masse forkerte ting, der har foregået, som Michael han rigtigt påpeger. Lige pludselig så begynder man at snakke om vederlag til medlemmerne, som allerede får en Inatsisartut-løn. Så har man købt lokaler til 7 millioner kroner. Så begynder man at snakke om targaer og så videre. Altså, vi har brugt omkring 20 millioner på noget, som faktisk ikke har givet effekt på samfundet. Jeg synes, man skal til at prioritere rigtigt i det her samfund. I går der snakkede vi om omsorgssvigt og seksuelt misbrug af børn, hvor søren er prioriteringen i det her land. Vi ønsker at blive selvstændige, men hvis vi skal blive selvstændige, så kræver det, at alle i det her samfund påtager sig et ansvar og får løftet de problemer, vi faktisk har.
Børnene, de har det af helvedes til undskyld sproget, men det er der kompetencerne skal sættes ind. Saul Svitten, bringer vi lige over til dig. Hvor er prioriteringen henne, når man vælger at bruge så mange penge på en forfatningskommission, som man kunne også have brugt penge på at hjemtage områder eller passe bedre på børnene? Vi kan jo også tage lidt perspektiv på tingene. Vi bruger flere milliarder om året på socialområdet. De penge kan vi bruge smartere, har jeg fundet ud af, og derfor har jeg også foreslået, at vi skal gå mere op i social innovation. Men forfatningskommissionen mener vi ikke fra Inuit Ataqatigiit skal fortsætte med at bestå af politikere. Det her, det handler om folkets lov. Vi synes, det skal være andre end politikere, som sidder i den kommission. Der er masser af kræfter ude i samfundet, og der vil jeg bare sige, I behøver ikke prøve at tage patent på at være grønlænder. Jeg er stolt over at være grønlænder, sammen med en hel masse andre i det her land. Også stolt over, at næsten alle i befolkningen her rent faktisk taler vores eget oprindelige sprog. Jeg synes, vi har opnået så meget i de seneste mange år. Vi står så meget stærkere end mange andre oprindelige folk. Så det her, det handler ikke om at nedprioritere grønlandsk, eller nedprioritere det at være ægte grønlænder. Det handler om at være åbne og omfavne mangfoldigheden og give plads til andre, for det er det, der styrker os også i den vej, vi skal frem. Og så vil jeg bare sige, lad os nu holde op med at lege med den her forfatningskommission, som om, at det handler om, at folk, der skal have en høj hat. Der vil jeg gerne høre fra Kim Kielsen for eksempel, hvordan skal vi gøre det fremover? Vi kan ikke bare blive ved med at sidde med en kommission, hvor der er en formand, der tror, hun skal bestemme alt. Pelle Broberg. Ganske kort replik. Tak. Jeg beklager, jeg vil prøve at sige det meget tydeligere en gang til. Det handler ikke om sprog, hvorvidt man er grønlænder. Hvis det kan berolige dig, så vi kan stoppe den diskussion nu. Det drejer sig ikke om, hvorvidt du er grønlænder, fordi du kan grønlandsk. Eller om du kan dansk, så er du ikke grønlænder. Det har intet med det at gøre. Kim Kielsen, du markerer. Det er nok. Nu bliver det jo nævnt forskellige navne og alt sådan noget hele tiden. Jeg synes, den forfatningskommission, vi skal komme i gang med den. Som det er blevet nævnt af alle mulige. Den er ikke fået en god start. Det er ærgerligt med så vigtig en lov, at den ikke har fået sin gode start. Jeg synes, det er ærgerligt. Men også flov som politiker, når det går sådan. Og igen, som det bliver nævnt her, der er flere forskellige, der gerne vil sidde med en høj hat og det hele, for at vi skal få det igennem. Nej, det er det ikke. Der er nogen, der gerne vil, men de mål skal de ikke få. Og det er derfor, vi skal få den lavet, den lovgivning, på en pæn måned nu. Og man er enig, at hvordan og hvorledes det skal køre. Lad os få det kørt, og hvis der er nogle gnidninger, så få dem rette undervejs. Fordi det er så vigtigt. Det er de unges fremtid, vi taler om. Det er de unges lovgivning her, der kommer ind over det. Lad dem komme med ind i de forskellige diskussioner. Og det er også derfor, man har givet mulighed for at sige, at der skal være sådan ad hoc udvalg, kan tage ind med forskellige vidner. Med viden til de forskellige ting. Det er det, vi skal drage nytte af. Det er ikke os, der skal hele tiden tegne de forskellige bræt på papirerne her som politikere. Vi skal tegne rammerne, og det er derfor, de skal fyldes ud. Og igen, når vi selv som politikere vil blande os inderligt hver eneste gang, så ødelægger vi mere, end vi gavner. Ganske kort, Kim. Lige for at få svar på Randi Vestergaard Evaldsens spørgsmål. Vi har brugt 20 millioner kroner indtil videre på den her forfatningskommission. Mener du stadigvæk, at der er prioriteret rigtigt i den her sag, i forhold til, hvad man ellers skulle bruge pengene på i det her samfund? Du har et kasse, der kører med hele regnskabet. Det er over nogle 20 milliarder. Nu har man brugt nogle her på 20 millioner. Selvfølgelig kan du gå ind og sige, pege fingre af, det blev ikke kørt godt nok og det hele. Selvfølgelig kan man da gøre det. Men der er der mange andre ting, vi kan også pege fingre af, som ikke har kørt godt nok. Som har fået en milliard i penge, som du skal få til at fokusere på, hvor det ikke kører godt nok. Vi skal bare ind og kigge på, i stedet for at pege fingre, hvordan kan vi rette de forskellige fejl, der er blevet lavet, og hvordan kan vi komme videre. Det er essensen i det hele. Vi skal samarbejde. Vi står og peger fingre af hinanden hele tiden. Pille har blå øjne, Sara har blå øjne, jeg har brune øjne. Hvem er mest grønlænder? Vi er alle sammen, vi hører til heroppe. Vi er alle sammen, vi stemmer og knokler for det her land. Og vi vil gerne knokle for det her. Det er derfor, vi stiller op. Hans-Erik Jonathansen, er det sut. Hvor ser den her forfatningskommission? Hvad skal den bruges til? Ja, vi har jo også noget at sige fra det sige, men vi har ikke mulighed for at uddybe os som de andre. Men alligevel, så kommer vi i kort svar med kontant svar. Og vi mener her, at selvstændigheden skal
køres i sport, og de arbejde skal indbredes i løbet af, måske 25 år. Men alligevel, så skal også sammensætningen ændres. De kan ikke være kun besættes med landstingsmedlemmer. Vi skal kunne udpege fra partiernes side, at ham eller hende kan også være medlem på forfatningskommissionen. Godt, så I vil have ændret i sammensætningen, men du siger også, at det måske først er om 25 år, loven den kan bruges. Mener du så stadigvæk, at det er den rigtige prioritet at bruge 20 millioner kroner, som vi hører her på forfatningsarbejdet? Ja, selvfølgelig. Det var et klart svar. Vitus Rojakitok, Nunata Ridonai, du markerer. Ja. Jeg synes, det handler om viljen til handling, som vi desværre ikke har set med Inuit Ataqatigiit og Siumut. Så jeg synes, der er behov for selvrensagelse på, hvad det er, der fungerer, og hvad der ikke fungerer. Med hensyn til regeringsførelsen, så må vi jo bare konstatere, at man ikke har haft den fornødne vilje til at få ydet vores kompetencer i den foregående valgperiode. Så jeg tror, at vi må granske ikke kun på vores flotte målsætninger, men også på, hvordan vi behandler hinanden, hvor vi beskylder hinanden for at være opildnere til fremmedhed. Fordi jeg synes ikke, det tjener i et demokrati, at man stempler et parti eller flere partier på, at vi vil ekskludere danskere. Der er på intet tidspunkt i valgkampen været debat om, hvorvidt vi ønsker, at den danske del af befolkningen eller den dansksprogede skal ekskluderes på nogen måder. Jeg har intet ondt at sige om danskere, der bor her, fordi det sætter jo deres lid til, at samfundet også fungerer lige så meget, som vi også sætter vores lid til, at det skal gå godt for vort land. Så på den måde synes jeg, at det klæder ikke politikerne at beskylde hinanden for at opildne til fremmedhed, fordi det tjener ikke noget formål overhovedet. Så jeg synes, vi skal arbejde på at blive bedre til at diskutere substansen og ikke kritisere hinanden og kaste mod efter hinanden. Tak. Michael Rosing, Samarbejdspartiet. Hvis vi lige vender tilbage til forfatningsarbejdet. Samarbejdspartiet, værsgo. Jeg vil så godt lige starte med at sige, at jeg er dansktalende, jeg er grønlænder, jeg er super, super glad for, at I endelig alle sammen siger, at vi alle sammen er velkommen, fordi det er jeg virkelig glad for. Og så vil jeg også godt lige spørge, hvor mange sønderjyder er mindre sønderjyder, fordi det er danske? Hvor mange danskere er mindre danske, fordi det er medlemmer i EU? Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke kan være stolte og glade af at være grønlænder, samtidig vi er medlemmer af rigsfællesskabet. Og så kan jeg simpelthen ikke forstå, at man nedsætter en forfatningskommission, der bliver advaret fra alle sider, eller fra mange sider om, at det her det går for stærkt, kan vi ikke lige det der, og nu vil folk lave tingene om. Nej, tag da de der mange millioner kroner og brug dem på de børn, der har brug for det. Randi Vestergaard Iversen, kort replik. Ja, det har været noget lovsjusk. Det er der heldigvis erkendt. Vi kunne have brugt de 20 millioner på en masse andre. Pædagogernes løn. Vi kunne have brugt dem på socialrådgiver og sådan noget, som kunne hjælpe de børn, der faktisk har det svært i det her land. Det handler om at få prioriteret ordentligt økonomisk, hvis vi skal blive selvstændige. Man leger med de penge, vi har. Det er ikke ansvarligt. Ganske kort, Saulsvig. Du får det sidste ord her. Der er noget galt med prioriteringen. Hvad siger I? Vil I stadigvæk prioritere penge til det her? Jeg vil bare sige, Demokraterne stemte imod, da vi afsatte 30 millioner ekstra til socialområdet. Vi har løftet socialområdet op i prioritet i den her sidste del af valgperioden. Vi har kæmpet rigtig hårdt for de børn, som har det skidt, og det er vi nødt til at blive ved med. Det vil jeg sige, og det vil jeg også love, hvis Inuit Ataqatigiit sidder for enden af bordet efter valget, så kommer vi til at fortsætte med at prioritere socialområdet rigtig, rigtig højt. For vi skal have alle med, og vi skal alle de her overgreb mod børn til livs. Vi kan ikke være andet bekendt, men vi skal også tale om vores værdier, og det kan vi jo tydeligt høre, at den her valgkamp også handler om. Og det blev det sidste ord i aften. Tak til politikerne, og tak til publikum her i salen. KNR's dækning af Inatsisartut-valget, den fortsætter ufortrøden frem til, under og selvfølgelig også efter, at I har sat kryds i næste uge. Det foregår på KNR GL, i radioen og her på kanalen på Gensyn.